Først og fremmest velkommen til alle sammen. Mit navn det er Ole Bjerg, og jeg er lektor i filosofi og økonomi her på CBS. Og det vi skal tale om i aften, det er jo Jordan Peterson. Og baggrunden for det her arrangement er sådan set ret simpelt. Som mange af jer sikkert, så har jeg læst Jordan Peterson, jeg har set ham på YouTube og hørt podcast osv. osv. Og er bare vildt begejstret for ham. Synes han er bare super fed. Og jeg synes han har sat gang i, eller i hvert fald med i et eller andet, som har sat gang i et eller andet, som, ja, som jeg synes er ret fantastisk. Og når det er sådan, når man opdager et eller andet, der er fantastisk, så har man jo lyst til at dele det med andre. Så det er simpelthen bare derfor. Så derfor er jeg jo ekstremt glad for, at der er nogen, der er kommet og vil være med til at dele det her. Nu kan det godt være, at I alle sammen synes, at han er en kæmpe nar, eller et eller andet, så bliver det ikke så meget at dele. Men lad os nu se, hvordan det spiller af. Men nogle gange så har jeg haft sådan en fornemmelse. Altså det her med at dels at læse ham og også se nogle af de der videoer og sådan noget. Jeg har næsten haft det som sådan en næsten sådan kropslig erfaring eller oplevelse af det der. Så jeg sådan lidt tænkt om, hvad kunne jeg sammenligne det med? Og så her i august, så kom jeg til skade med mit knæ. Jeg forstrak mit ledbånd. Så er jeg sådan gået der og humpet lidt. Og som I ved, så langsomt, så kommer man til sig selv. Og man kan sådan flere og flere til. Så kan man gå op ad en trap, og så i dag var jeg ude at løbe for første gang osv. Så er jeg glad for, at ens knæ fungerer igen. Og jeg tror, jeg tænker lidt, at det er som om, at det Jordan Peterson ligesom er ved at gøre ved vores tænkning og ved vores offentlige samtale. Altså, han er ligesom ved at få den til at fungere igen, sådan som den burde fungere. Altså, han korrigerer et eller andet, der er gået galt eller et eller andet. Og det virker super fedt. Eller det rammer virkelig sådan mig, kan jeg mærke. Jeg er ikke nogen sådan ekspert i Jordan Peterson som sådan. Men jeg er dog, for så vidt som jeg arbejder som lektor, og mit arbejde er at stå og tale til folk, som jeg gør nu. Så jeg er vant til at læse bøger, og jeg er vant til at formidle det. Så det er ligesom det, jeg vil prøve at gøre her. Så er det et af de privilegier, man så har som underviser og formidler, det er jo, at så kan man jo nogle gange ligesom få snedet sin egen idiosynkrasier ind i det, man siger. I ved også, ligesom når man ser YouTube, så er det lige det der lille klip der i starten med et eller andet, man skal købe et eller andet bras eller et eller andet i starten. Og det er lidt det samme her. Nu, I har jo ikke betalt for at komme ind, så den pris, I betaler, det er, at I skal høre på mine idiosynkrasier. Nå, hvem er Jordan Peterson overhovedet? Og han er jo, dels er en forfatter, han har skrevet de her to bøger. Den her, 12 Rules for Life, og så den her anden, Maps of Meaning, som kom i 99, og særligt den her, blev jo simpelthen bare en instant eller en øjeblikkelig bestseller. Og derudover så har han jo også lagt alle de her forelæsninger ud på YouTube og alle de her interviews, som bliver set af millioner af mennesker. Og endelig så turnerer han jo rundt nu med de her live forelæsninger og de her live debatter med Sam Harris og Douglas Murray og hvem det ellers er, som jo trækker altså udsolgte huse her i han kommer jo til Danmark på tirsdag. Og de billetter bliver væk på en halv time. Så det betyder, at på den ene side er Jordan Peterson, han er jo interessant som tænker bare, altså, fordi det er nogle gode bøger. Men han er ydermere så er han jo også interessant som kulturelt fænomen. Altså, bare den her popularitet, den vidner jo om, at han har ramt et eller andet. Han har ramt en eller anden nerve i vores kultur, i vores zeitgeist, kunne man sige. Og jeg vil prøve ligesom at sige lidt om begge dele. Og Jordan Peterson, han taler jo om, han er jo sådan en, det er jo noget af det fede ved ham, det er jo det der med, at han er jo ikke bange for ligesom at tage fat i de helt store spørgsmål. Og han dækker jo sådan mange forskellige temaer. Og jeg har sådan uddestilleret tre spørgsmål, som måske er det, der lige sådan optager mig. Og det er dem, jeg har skrevet heroppe på tavlen. Hvad er forholdet mellem sandhed og mening? Hvordan er mænd og kvinder forskellige? Og hvilken retning bevæger historien sig? Og det er mine formuleringer. Det er muligt, han vil formulere det anderledes, men det er også lidt dækkende for det, jeg ligesom vil komme ind på her. Og jeg er jo sådan, man kan have mange indgange til Jordan Peterson. For nogen har det måske været det her Cathy Newman-interview, for nogen har det været en podcast, og jeg er ligesom bogmenneske, så for mig så bliver det lidt sådan, at den her 12 Rules for Life, det bliver ligesom, det har ligesom været min sådan primære indgang til hans tænkning. Og det, jeg synes, den er på nogen måde sådan en paradoxal bog. Altså overhovedet det her med, den hedder 12 Rules for Life, det lyder jo som sådan en selvhjælpsbog. Og jeg tror oven i købet, den, lige da den kom på bestsellerlisten, der var der en af de der andre. Jeg kan ikke, om det var nok ikke var Stephen Covey, så han har den der 7 Habits, men en af de der. Hvad ved jeg? I kender alle de der. Og der er jo ikke, det er jo ikke, fordi der er noget, overhovedet noget i vejen med selvhjælpsbøger, men alligevel så ville det alligevel være lidt mærkeligt, at okay, det bare var sådan en selvhjælpsbøger, der ligesom
skrev sig ind i filosofihistorien. Men selv hvis vi så kigger ind i den også, ligesom siger, så må der være en, hvis man så kigger ned over de her regler, så er de også på mange måder ekstremt banale. Altså bare for eksempel regel 3. Make friends with people who want the best for you. Okay, ja, fedt nok. Altså, men for ligesom at forstå det her, hvordan kan det være, at en bog, som på nogen måde ligesom er ret banalt, og det er ikke det samme som, at måden han siger det på banalt, og nu, jeg skal komme mere ind på det der, men for mig så har jeg tænkt sådan en nøgle til at forstå det her, det er, at jeg har sådan filosoferet lidt over det her begreb, common sense. Common sense. Og common sense, det betyder, sense betyder, det betyder mening eller fornuft, og common, det betyder både fælles, og det betyder også på en eller anden måde sådan almindelig. Så hvis vi skulle oversætte det direkte til dansk, så ville det hedde sådan noget i retning af almindelig sund fornuft. Jeg tror, at den tid, som den zeitgeist, eller den kultur, som Jordan Peterson ligesom har interveneret i, eller prikket til, det er en, der er præget af, at meget, noget af det, der giver sig ud for at være fælles, det giver ikke mening. Så vi lever i sådan en tid, hvor man kan sige, der hersker sådan en common nonsense. Og hvad mener jeg med det? Jo, noget, der også interesserer mig i min forskning, det er det her sådan noget med finanskrise og sådan noget. Og en måde at forstå finanskrisen på, det er, at man siger, det, der skete i finanskrisen, eller det der ledte frem til den, det var, at vi havde en finansiel sektor, som løsrev sig fra resten af økonomien og levede ligesom sådan sit eget selvrefererende liv. Det er en meget kort diagnose af det. Og på samme måde har vi måske også i dag en kulturkrise, som består i, at nogle af de kulturbærende institutioner, det kunne være medierne, det kunne være politik, det kunne være universiteterne, hvor vi befinder os nu, på en eller anden måde også har løsredet sig fra folks levede liv, og også fra deres umiddelbare erfaringer. Det er også over, at de har citeret, for jeg tror, at dog kigger på Google, sådan noget, hvis det ikke ham, der har sagt det. Men det er, man siger, det er ham, der har sagt det. Nogen siger det. Det er også lige meget. Men der er sådan et George Orwell-citat, der hedder, during times of universal deceit, telling the truth becomes a revolutionary act. Og sådan har jeg det lidt med Jordan Peterson. During times of universal nonsense, stating common sense is a revolutionary act. Altså, bare det overhovedet at sige nogle ting, som man egentlig skulle sige, det er jo nærmest, det er jo bare sund fornuft. Og så alligevel virker det så stærkt, altså så nærmest revolutionært. Så på den måde vil sige, han vil nok ikke bryde sig om den karakteristik, men på en måde kan man sige, at John Peterson er revolutionær, i hvert fald i den her betydning. Nå, hvor I består så den her common nonsense? Altså, hvad dækker den over? Og hvad er måske kilden til den her common nonsense? Altså, hvordan er vi ligesom kommet derhen? Og jeg kan godt lide, når jeg synes altid, det er aller vigtigst i en bog, og det er allerbedst kan lide, det er ligesom starten. Altså, hvordan starter, det ved jeg også, hvis man læser en kriminalroman eller et eller andet, så skal det ligesom være fra starten, så bliver det hele sat. Men det er også nogle af de store Heideggers Sein und Zeit, for eksempel, ikke? Starten er også sådan helt, dem er der læst det, ikke? Og, så jeg synes, gode bøger, og også gode filosofibøger, de har en god start. Og de af, der har haft John Petersens bog i hånden, I ved også, hvordan den starter. Den starter med den her hummerhistorie. Og den her hummerhistorie, på en måde, så tænker jeg, den er lidt nærmest sådan et lille mikrokosmos af, måske ikke hele tænkningen, men dog alligevel, det er sådan en lille magiterning af Jordan Peterson, som vi får der. Og den starter jo i kapitel 1, den er jo ligesom, altså kapitlerne har de her regler, ikke? Og den første regel, den hedder, stand up straight with your shoulders back. Altså, man kunne næsten sige, mand dig op. Ville måske sige på dansk. Og den her hummerhistorie, det er jo John Peterson, han refererer til den her hummerforskning, og han fortæller om, hvordan de her hanhummer, hvordan de ligesom kæmper om territorium og status, og også om hunhummernes gunst. Altså den hummer, der ligesom vinder, han får den fedeste plads dernede på havbunden, og så kommer hunhummeren også og vil lave små hummerunger med ham. Og så siger Jordan Peterson, lobsters have more in common with you than you might think. Så det vil altså sige, han siger, vi kan lære noget om mennesker ved at studere hummer. Vi kunne måske ovenikøbe sige, han siger, prøv lidt efter her, lobsters have more in common. Common igen. Så nærmest den her common sense, som vi har, den inkluderer måske ovenikøbet hummer. Det er ikke bare menneskeligt common sense, det inkluderes ovenikøbet hummer. Og det her, den her indsigt, eller den her historie, eller det her med, kan vi sige noget menneske ud fra det her, den er igen
på mange måder tilsyneladende banal. Altså jeg selv voksede op i Løkken og har gået i byen i Romantica, som det hed, i Løkken der i 90'erne. Så det der med, altså det der, som han beskriver, det har jeg set 100 gange. Altså jeg har set mennesker gøre 100 gange det der. Ikke? Så det er så banalt det her med, at vi kan lære noget af det her. Og så samtidig, så er der også noget højst kontroversielt ved det. Jeg skal ikke sige, hvad det kontroversielle er, og ikke ved, hvem det her det er kontroversielt for. Men i hvert fald, så kan man sige, at det, der sker her, det er, at, og det ved Jordan Peterson udmærket godt. Han ved godt, hvem det er. Altså, han ved godt, at han ligesom, altså, det er virkelig en hummeren, der er ved at, skal sige, til at pisse territoriet med. Det er nok ikke den rigtige metafor i den sammenhæng, jeg tror ikke. Det ved jeg ikke, de gør. Men i hvert fald, altså, men det er også Jordan Peterson, der stiller sig op with his shoulders back. Altså, her står jeg. Jeg er ikke bange for det der. Han stiller sig bare ligesom op der. Nå. Hvem er det så, det her med de her hummer, og at vi kan lære noget af det som mennesker? Hvem er det overhovedet, det er kontroversielt for? Ja, det er jo ikke kontroversielt for dem, der går i byen på Romantica. Men det er kontroversielt for nogle andre. Og der har Jordan Peterson, han har den her ramse, han siger, eller, og han er nærmest, han spytter, når han siger det, han siger, postmodern cultural neo-marxists, og det emmer simpelthen af foragt, når han siger det der. Postmodern cultural neo-marxists, nogle gange så siger han ovenikøbet, postmodern cultural neo-marxist nihilist ideologues, og så står det ud af ham. Nå, og hvad er det for en størrelse, det her postmodern cultural neo-marxist? Jo, det er jo sådan John Petersons catch-all phrase for sådan en kulturel strømning, der præger vores tid. Og han siger også, at arnestedet for den her postmodern cultural neo-marxism, det er universiteterne. Men det er også en strømning, der har bredt sig ud i kulturen. Man kunne nærmest tale om sådan en kulturel trickle-down-effekt, kunne man nærmest sige. Så man kan se den i virksomheder på deres HR-politik, men vi ser det i reklamekampagner, vi kan se det i folkeskolen, vi kan se det i børnehaverne, hvis der er nogen af jer, der går i teater, det er meget af det i hvert fald, noget af det, jeg har set. Det er sådan noget der. Og i pausen, der kan I for eksempel, hvis I skal på toilettet, så kan I lige lægge mærke til toiletskiltet, og så kan I se, hvordan et postmodern cultural neo-marxist toiletskilt, det ser ud. Det har vi nemlig fået her på CBS. Så det er på en eller anden måde noget, der ligesom præger vores tid. Og jeg har lyst til, og det her, det står for egen regning. Det er ikke noget, John Peterson siger. Men jeg har været optaget, jeg er optaget af det her med finanskrise og sådan. Og det, der sker i øjeblikket, noget af det gode, der er kommet ud af finanskrisen, det er, at man er i gang med at prøve at gøre op med bestemt sådan økonomisk paradigme. Altså det her neoklassiske paradigme, kunne man kalde det. Det er der folk, der gør op, men der er studerende, som ligesom på de økonomiske institutter siger, nu gider vi ikke det der mere, nu vil vi have noget, der kan forklare, hvad der sker ude i virkeligheden. Og på en måde kan man sige, jamen det er så ligesom en, det er et eller andet oprør, et opgør, der ligesom sker på den ene fløj af politikken, eller i hvert fald på en side. Og på samme måde, så tænker jeg, at det her, som John Peterson ligesom er en del af, det er ligesom ekvivalenten til det, bare på den anden side, altså at nu gider vi simpelthen ikke det der postmodern cultural neo-marxist, som jeg skal godt fortælle, hvad det er. Og han siger, jeg så et interview med ham her tidligere i dag, hvor han ligesom sagde, jamen det sker allerede. Altså han sagde, mændene, de gider ikke, de flygter fra humaniora og social science, de gider ikke det der. Og det er jo så en måde at gøre oprør på, ikke, med ens fødder, men man kan også gøre det på andre måder. Men det, jeg tror, det er det, som det her er. Så på den måde kan man ligesom sige, at der er måske sådan to parallelle opgør på, ja, de to, sådan to fløje, eller to sider af vores, på kulturen og økonomien, kunne man sige. Nå, hvad betyder så det her postmodern cultural neo-marxism? Jamen, vi kunne starte med at dele det op, i hvert fald, og det gør Jordan Peterson sådan set også, selvom han også slår det sammen. Men det dækker sådan set over to ting. Lad os tage det her med det postmoderne først. Det postmoderne dækker over den her idé om, at virkeligheden er socialt konstrueret. Og det betyder, at sandheden, det er ligesom, det bliver sådan noget lidt suspekt, det at tale om, at noget er sandt. Det bliver ligesom suspekt, og de her postmodernister, de har sådan et sådan hemmeligt håndtryk, eller sådan noget, det er ligesom laver den her hele tiden. Så det er sandheden, eller naturen, eller
mænd, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det er altid ligesom den her, fordi vi, så ved man ligesom, vi mener ikke rigtigt det her. Og det har jo konsekvenser for rigtig mange ting, hvordan man tænker ting. For eksempel, hvordan man tænker videnskab. Så videnskab i den, med den her, i den her postmodernisme, jamen så bliver videnskab, det bliver sådan set, hvad skal man sige, bare, og det, jeg ved ikke, man kan sige bare, men det bliver ligesom en diskurs, eller system, eller hvad pokker man nu, afhænger af lidt, hvad for en gren af det her postmodernisme, man abonnerer på. Men det bliver sådan et eller andet, ja, diskurs, lad os bare kalde det det, som ikke har nogen privilegeret adgang til den objektive virkelighed, men ligesom bare konstruerer den her virkelighed, når den iagttager den på en bestemt måde. Der er ikke nogen eksegese af Foucault eller nogle af de her andre, det er da eller sådan noget. Han nævner lige kort det er da, sådan kursorisk, bare sådan hen over to sider, og så nævner han en til samme om, hvad jeg kan ikke huske, hvem det er. Jeg tror, jeg vil godt lige tage, måske ikke lige det er da, men i hvert fald to af mine egne, som jeg godt kan lide. Baudrillard og Lyotard, det var nogle af de her franske første, der var fremme på det her postmodernisme. Og jeg tror, at hvis man læser dem, jamen det gælder sådan set den begge to, at for dem så det her med det postmoderne, det var sådan set bare, eller det var egentlig en diagnose, så da Lyotard ligesom udråbte tiden til at være, nu lever vi i det postmoderne, eller begyndte at snakke om det her med det postmoderne, jamen så var det egentlig også med en, der var måske et element af fascination, det var det i hvert fald hos Baudrillard, men der var også i lige så høj grad en skepsis over for det her. Hov, hvad er det, der lige sker her? Men det var i hvert fald i høj grad en diagnose. Ja, for nu lige at tage Lyotards definition af postmodernisme. Han definerer det som postmodernisme. Det er en særlig skepsis over for metanarrativer. Det er det her med de store fortællinger. De store fortællingers død. Og det kunne være videnskaben. Det kunne også være andre ting. Men det, jeg tror, der er sket, ligesom siden... siden dengang, altså det var jo da i slutningen af 70'erne, starten af 80'erne, så er det som om, at den her postmodernisme, fra ligesom at være noget, vi ligesom diagnostiserer, det ser ud til at ske, så er det nærmest blevet ophævet til at være en dyd. Altså, at det var så noget godt. Således at den her opløsning af alle de her store fortællinger, det blev ligesom, det var det, man skulle tilstræbe, og man skulle faktisk skubbe på. Så hver gang man så en stor fortælling, så var det bare med at få pillet den i stykker. Og det er jo et ideal, som, igen, det foregår mange steder og har forplantet sig, men det er nok mest tydeligt på universiteterne, eller også er det bare, fordi det er det, jeg så kender bedst, fordi det, jeg har boet mange år. Men et ideal på universiteterne, det er det her med, at man skal være kritisk. Og hvad betyder det at være kritisk? Ja, det betyder, at man kan dekonstruere ting og pille dem fra hinanden. Og så bag det her, der ligger der en eller anden sådan vag forestilling, som sjældent egentlig bliver sådan rigtig udfoldet, men det ligger et eller andet sted, at hvis vi, når vi så har fået opløst det hele og dekonstrueret det hele, så ud af det der stiger det så måske en eller anden sådan fugl fønix, et eller andet friere og mere autentisk menneske. Samtidig med, at både frihed, autenticitet og menneske, det er jo også store fortællinger, og det er jo også konstruktioner. Så selv hvis det skete, så skulle det i hvert fald også dekonstrueres. Så det er også sådan, det hænger heller ikke helt sammen, men det er i hvert fald sådan, jeg tror, der er sket sådan et skred fra, at der var en gang, hvor det bare ligesom var hov, der er ved at ske et eller andet med nogle autoriteter, eller et eller andet, der er ved at erodere, til at det er så blevet noget godt, og det skal vi bare fremme. Jo, og det har jo så selvfølgelig, det betyder, nu fik jeg lige nævnt det der med mennesker, det har jo ligesom betydning for, hvordan vi forestiller os, eller hvad vi tænker mennesker så er for en størrelse. Og der er det kendetegnet for det her, at det bliver et eller andet med, at menneske så bliver sådan en social konstruktion. Og det betyder så, at alle mulige ting ved mennesker, det kan være køn er en social konstruktion, etnicitet er en social konstruktion, seksualitet, krop, fedme, handicap, hele paletten er ligesom en social konstruktion. Og det har så også konsekvenser for, hvordan er det, vi studerer det her? Hvordan, det er jo det, som der er, man kan sige, det er jo det, som både humaniora og socialvidenskaben handler om. Det handler om at studere mennesket på en eller anden måde. Men det, der så kommer til at ske, det er, jamen, for så vidt som, at mennesket er en konstruktion, jamen, så kan vi i hvert fald ikke studere det direkte. Så det, vi i stedet for skal studere, det er så diskurser om mennesket, eller, ja, det hedder alle mulige andre ting, også systemer, alle mulige for det. Men i hvert fald, vi skal ligesom ikke studere ting i sig selv, men ligesom bare studere de forestillinger, der så måtte være om den her genstand. Og ydermere, så tænker jeg så har jeg også tænkt over, at det her med social konstruktivisme eller konstruktivisme, det har ikke bare
konsekvenser for, hvordan vi analyserer ting. Nej, det har simpelthen også konsekvenser for, hvad det overhovedet er for en type af spørgsmål, vi stiller. Så noget af det, som den her socialkonstruktivisme eller postmodernisme slipper med sig, det er også, at man konstruerer spørgsmål. Så hvis man befinder sig på universitetet, så kan man nogle gange støde på nogle ting, hvor man tænker, hold da op, det var et mærkeligt spørgsmål, du fik konstrueret der. For hvem er det egentlig et problem, nogen som helst steder? Altså, så det er ikke sådan noget, man ligesom siger, når der er et problem ude i verden, det må vi forholde os til. Nej, det kan man ikke. Man starter ligesom med at konstruere et eller andet, og det kan så, nogle gange kan man slippe afsted med det på en okay måde, og andre gange så bliver det bare noget helt vildt mærkeligt noget. Og det er lidt, altså, og jeg tror, det er en del af forklaringen på det der med, hvordan, altså, hvordan dele af universiteten ligesom bare løfter sig væk fra folks levede liv. Altså, det får ligesom ikke, fordi det bliver de her mærkelige spørgsmål, som ikke rigtig har noget korrelat i, ude i folks liv. Nu kommer vi tilbage til det med hummer. Altså, for jeg sagde det her med, at det var kontroversielt med den her hummer. Og den her hummer bliver sådan en, det bliver nærmest sådan en rød klud i hovedet på de her postmodernister. Fordi det som Jordan Peterson han siger, det er, han siger, jamen, argumentet er, at mennesker, de deler, eller vi deler, en masse genetiske komponenter med hummer. Og dermed siger han så også, at mennesket er, vi er biologiske væsener, og biologi har betydning for vores adfærd. Og det betyder så også, at humaniora og samfundsvidenskab, vi kan faktisk lære noget af naturvidenskab og biologi. Og det kontroversielle her, det er, at det som John Peterson gør, han er udmærket klar over, han forbryder sig mod sådan en form for intellektuel apartheid, som der ligesom hersker, som er, da vi har natur og biologi, det har vi herover, det kan I tage af, og så har vi samfund og kultur, det er herover, det tager vi os af. Og i det omfang, vi overhovedet skal interagere med hinanden, så handler det om, at vi herover, det er socialkonstruktivisterne, skal fortælle jer, at det, I laver, det er i virkeligheden også bare en social konstruktion. Men det der med, at man ligesom kan lære et eller andet ved at kigge på nogle aber, eller nogle hummer, eller hvad det kan være, og måske kunne det forklare et eller andet om, hvad der sker i samfundet, det er bare lukket land. Det er et spørgsmål. Ja. Det er jo en socialdemokratisk position, er det? Jo, det lugter af det, ja. Men det er ikke sikkert, det er det. Jeg tror, argumentet her er, at mennesket ligesom er begge dele på én gang. Altså, vi er biologiske væsener, og selvfølgelig er vi også sociale væsener, det er klart. Altså. Og at når vi skal forstå mennesket, jamen, så bliver vi nødt til at forstå begge dele samtidig. Man kunne skærpe det lidt og sige, at nu nævner jeg præcis Darwin her, at postmodernisme er på en eller anden måde sådan en sekulær udgave af den kristne fundamentalismes kritik af Darwin. Fordi de ligesom siger, vi nedstammer ikke fra aberne. Vi er et helt andet væsen. Der er ikke nogen sådan kontinuitet. Der er bare sådan et brud der. Og John Peterson, han stiller sig op med sine shoulders back og re-racer dem simpelthen. Og så siger, nej, ikke nok med, at vi nedstammer fra aberne. Vi nedstammer simpelthen fra hummerne. Fuck you. Og så er vi i gang. Nå. Jeg vil faktisk lige fortælle en lille anekdote. Jeg ved ikke, hvornår jeg kom i tanke om det. Jeg flyttede jo, nu har jeg fortalt, at jeg kom fra Løkken der, ikke? Og da jeg så skulle studere, så tog jeg jo herover med fire tog, mere eller mindre. Og så kom jeg inden, jeg skulle så starte der til efteråret, og så kom jeg ligesom inden sommeren, og så arbejdede, så var jeg herover ligesom at arbejde og sådan noget. Og så husker jeg, jeg sådan gik rundt der en gang, inden jeg ligesom var startet, og tænkte, nu skulle jeg starte på det der sociologi. Og så cyklede jeg, tror jeg cyklede forbi Zoologisk Institut, eller et eller andet. Og så tænkte jeg, ja, når jeg kommer i gang, så på et eller andet tid, så får jeg nogle valgfag. Så tror jeg, jeg vil tage et valgfag, så vil det jo være relevant at tage et valgfag over på zoologi, og så have et eller andet med, hvordan aber de opfører sig. Det må jo være nyttigt for at forstå samfundet. Og så, da jeg så ligesom, mange år efter, så kom ligesom i tanke om det der igen, at jeg ligesom havde tænkt den tanke, men ja, det gik godt op for mig, hvordan, at lige så snart jeg så ligesom var startet på sociologi, så var det så åbenlyst, at det var bare helt vildt langt ude. Altså, det ville have været så mærkeligt, hvis jeg havde gjort det. Altså, virkelig, virkelig, virkelig underligt. Så det, og det var sådan noget, der kom. Det var ikke sådan noget, at det pludselig gik op for mig, nå, jeg kunne til det af. Det var bare, det var slet ikke, det røg ligesom helt ud på en eller anden måde. Og jeg har sådan tænkt over det der. Hvor kom det lige fra, det der med, at det var bare helt irrelevant at forstå aber, hvis man skulle forstå mennesker. Nå. Nu nævnte du deroppe noget med social darwinisme. Og det er rigtigt, der er noget med noget evolutionisme eller et eller andet. Altså,
Hvad er så Jordan Peterson? Hvad er hans alternativ til den her postmoderne socialkonstruktivisme? Og jeg vil sige, at han ligesom trækker på, det er sådan en, det er sådan evolutionær psykologi og også en evolutionær kultursociologi. Det, så betyder det, at det er jo sådan ligesom den evolutionsbiologiske del af det, at mennesket ligesom har udviklet sig evolutionært, og det betyder også, at der er sådan en basal del af vores adfærd, som kan forstås ud fra bare sådan drift og reproduktion af de her ting. Vi kender det her med survival of the fittest. Men det, som Jordan Peterson så også ligesom lægger til det her, det er, at udover mennesket ligesom har trang til at reproducere sig selv og gøre de der ting, jamen så har mennesket også en trang eller et behov eller til at forstå sig selv meningsfuldt. Altså, vi har også, ligesom vel, som vi har behov for mad og det med at reproducere, så har vi også behov for mening. Han siger, regel nummer 7, der siger han, pursue what is meaningful, not what is expedient. Altså, så vi skal ligesom vedkende os det her med, at vi har brug for mening. Og det er ligesom en del af vores eksistens. Det er også derfor, han vender sig imod. Han siger det der med, man skal ikke bare det der med, og, altså happiness, hvis man bare har happiness som mål for sit liv, det kommer på en eller anden måde ligesom til kort. Altså, fordi med happiness, der er vi nærmest, altså, der er vi for tæt på dyrene på en eller anden måde. Jamen, min hund, den er også bare glad, hvis den kan få lov at ligge der på sofaen. Det kan den så ikke, for jeg er den ned. Men altså, så er den bare happy der, ikke? Altså, og der siger Jordan Peterson, nej, menneske, vi har brug for mening. Så der skal ligesom mere til, ikke bare happiness, men mening. Nå, og det som han så også, og det er jo så særligt det, han så også udvikler i den her bog, som jeg kun lige er startet på. Så, men det er, han så siger, at de her, at der hvor vi trækker mening fra, der vi får mening fra, det er sådan nogle kulturelle narrativer. Og de udvikler sig også evolutionært. Og de er også kendetegnet af sådan et survival of the fittest. Det er sådan et ret særligt argument. Men det han siger, det er, at sådan nogle fortællinger, jamen, de bliver også, altså hvis de har været der i langt, fortællinger, der har været der i lang tid, for eksempel Bibelen, eller bibelfortællinger, jamen så er det fordi, at de på en eller anden måde ligesom passer. Altså, de er simpelthen velegnede. De er fedt. Så på den måde kan man sige, altså, at de fortællinger, der overlever i lang tid, det er jo så også dem, der giver mest. Altså dem, der giver mening, eller dem, der er bedst til at give mening. Det kunne lyde lidt, det kunne faktisk lyde hov. Er det ikke lidt relativistisk? Er det ikke lidt konstruktivistisk? Og der er det så, at Jordan Peterson, for det første så tror jeg, at han har et stærkere, altså der kan man sige, nej, det er det ikke, fordi det her fedt, det er ligesom i forhold til noget. Det er i forhold til mennesket, det er i forhold til menneskets natur, og det er også i forhold til den objektive natur. Så det vil sige, at et kulturelt narrativ, der ligesom siger, at jorden er flad, på et eller andet tidspunkt, så kommer den ligesom til kort, at det passer sgu ikke skide godt, det der, ikke? Nå, så prøver vi den der med den runde. Det passer lidt bedre. Og det er også derfor, det er også lige her, hvor at Jordan Peterson, han forener det her med det religiøse og så videnskaben. Altså, og på den måde kunne han være. Han kunne se ud, som om han var ligesom en modsætningsfyldt karakter, og det er han nok også. Men på den ene side har han jo ligesom, han er jo meget sådan en rationalist og refererer hele tiden til videnskaben, og så samtidig så refererer han jo også til religion og alle de her ting. Og måden, han ligesom forbinder de her to på, det er med den her idé om, at de her narrative, de ligesom skal passe eller fedt. Jeg er helt sikker på, hvad det er sådan rigtig gode danske ord for fedt, det er. Men altså, at de ligesom skal passe. Og det har jo også så betydning for det første spørgsmål, jeg har skrevet op. Jeg skal nok til sidst skrive præcis, hvad jeg mener svaret på de der spørgsmål er. Nå, men i hvert fald, så bliver det her med sandhed og mening, det bliver på en eller anden måde ligesom to sider af samme mønt, samme sag. Fordi kun det sande vil give mening i længden. Det, der ikke er sandt, altså det, der ikke passer med naturen, enten den menneskelige eller den ydre natur, jamen det vil i længden ikke give mening. Så det er derfor, at det ikke er en relativisme, fordi det må ligesom tilpasse sig til et eller andet.
Ja, for nu lige så rundt det af med de der med religion. Altså, og så hans argument det er, når de her bibelske fortællinger, når de ligesom stadigvæk er relevante i dag, så er det fordi, de har et godt fit med menneskets natur. Det er så her, nu fik jeg lige nævnt Sam Harris i starten. Det er så et af de steder, hvor Jordan Peterson og Sam Harris, de ligesom har deres disput. Altså, Sam Harris, han er jo sådan ateist, og han synes simpelthen, at de der religiøse narrativer, dem skal vi bare skylle ud i toilettet. Altså, så det er der, hvor de to ligesom støder på hinanden. Så er der også noget, det fik jeg faktisk nævnt, det ved jeg jo godt, men altså, Jordan Peterson, han er jo også, han har skrevet de her bøger og det her, men han er jo også klinisk, han arbejder jo også klinisk, så han har folk i sin klinik, så han sidder og snakker med folk, der har det helvede til. Og det er også, når man hører ham argumentere, og sådan set også jo, når han skriver, så er det også noget, han trækker på. Og derfor er hans kritik af den her postmoderne dekonstruktion, og den her hos Lyotard, der var det en skepsis over for de her metanarrativer, som Lyotard jo så, det var det jeg argumenterede for, ligesom siger, jeg må bare konstatere, at det er åbenbart noget, der er ved at udvikle sig her, men i det øjeblik, du ligesom tager det til dig og gør det til en dyd, der vil Jordan Peterson sige, jamen det er ikke, problemet er ikke bare, at det er dårlig videnskab. Problemet er også, at det skaber simpelthen lidelse. Altså, at hvis vi ødelægger de der, altså alle de der narrativer, som, altså, eller hvis vi har en kultur, der ligesom har gjort det til et mål i sig selv, og gør det op med alle de narrativer, som den kultur, den består af, så bliver folk syge. Altså, folk bliver, det strider simpelthen mod deres natur. Altså, det bliver de syge af. Og det har han jo så, eller det er jo i hvert fald det, han vil sige, at det oplever han jo så i sin klinik der. Ikke? Nå. Tilbage til hummeren der, og tilbage til, nu har jeg ligesom sagt, hvad er det her, hvad er det her postmoderne, og hvad er John Petersens alternativ? Så er der jo den anden del, det her cultural neo-marxism. Og hvad er det for en størrelse? Jo, der er jo så i virkeligheden noget mere. Der er jo flere lag af kontrovers i den der hummerhistorie. Det er derfor, den er så fed. Det er jo også, det sagde jeg også i starten, det er jo en historie om hanhummer og hunhummer. Så det er også en historie om køn. Og igen, det ved I. Det er jo ikke det her med køn af en eller anden grund. Det er i hvert fald blevet mere kontroversielt, oplever jeg, at tale om det her med køn. Og for mig at se, det er simpelthen en del af den her common nonsense. Altså, fordi, jamen altså, folks levede erfaring er jo for helvede da, at der er forskel. Altså, så kan man diskutere noget med variation, men selvfølgelig er der forskel. Det er bare vores umiddelbart femårige barn. Altså, eller, nu fortæller jeg den her historie. Den er ikke fra Løben, men den er fra Aalborg. Det var, jeg var op og besøgte mine forældre, som bor i Løben. Og så sidder jeg sammen med mine to drenge der, og de sådan, på det tidspunkt, det ville være 10 og 14. Nå, og vi sidder der i sofaen, og så kører der et eller andet, der kører Melodi Grand Prix. Og det var så i Aalborghallen. Eller Aalborg Kongress, eller hvad. Jeg kan ikke huske, det har været år siden, et eller andet. Nå, og der var det her melodikampi, vi sidder og ser det der. Nå. Og så ved I, så er der, dels så er der dem der skal konkurrere, men så er der også nogle andre spots, eller sådan andre artister, som de har inviteret ind. Nå, så er de så inviteret hende der, eller ham der, Wurst, ham der dame med skægget, eller manden med brysterne, eller hvad det nu er, ikke? Altså, nå. Og, det, og I ved, det emmer ligesom af den der, når nu kommer der en dame, det er helt naturligt, nu skal vi vise for, det er helt naturligt-agtigt, og nu skal vi vise, hvor tolerante vi er, og bla bla bla. Så han, eller hun, eller hvad nu er, kommer ligesom ind der og synger den der. Og jeg sidder bare sådan, fint nok, hvis du vil have skæg, fint nok, altså, men hvorfor er det, altså det var bare helt tydeligt det der, nu skal vi ligesom bare spoonfeedes med det der, og så skal man, og det er lidt den her, nu skal vi se, om vi kan få nogen til at række, nu skal vi se, om vi kan få nogen til, og jeg sad der med mine to drenge, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, fordi på den ene side, det er sådan no win, altså på den ene side kan jeg ikke sige, det der, det er bare fucked up, drenge, nu skal altså selvfølgelig, og så, på den anden side har der sådan lidt, det er mine drenge for helvede, de skal sgu da ikke bare have det der stoppet nok.
Heldigvis så kommer Aalborg mig til hjælp. Nå, så de filmer ind, og Wurst står deroppe, og nå, så panorerer de ned over det her publikum. Og så står der en mand, og jeg ved ikke, om han var fra Aalborg. Han ligner en, der kom fra Aalborg. Og han grinede simpelthen bare. Og man kunne bare se det, og han på sådan en, altså bare på sådan en barnlig, altså det var ikke sådan en, aha, det var bare sådan en dame med skæg. Det er bare sjovt, ligesom hvis der er en, der slår en prut, altså, det er bare sjovt. Altså, der er ikke noget vejen med det, eller sådan noget. Det er bare sjovt, og det var det her også. Og da jeg så det der, så begyndte jeg jo bare at grine, og de to drenge, hvad var det? Og sådan noget der. Og så måtte jeg jo så fortælle dem lidt den her historie her, og sådan noget der, ikke? Nå. Altså, det er det her med det her common nonsense, den her Melodi Grand Prix, det skal vi så stoppe ned i halsen. Altså, det er jo ikke fordi, der er noget. Altså, ham der fra Aalborg, jeg er helt sikker på, hun går lige så meget skæg. Han er ligeglad. Men det er jo bare også lidt sjovt. Altså, for helvede. Nå. Godt. Neo-Marxism. Hvad er det så, det går ud på, det her neo-Marxism, og hvordan hænger det sammen med det her common nonsense? Jo, altså, den gamle marxisme, John Peter, han slår dem sådan lidt i hardcore. Nå, men den gamle marxisme, den bestod jo af forskellige. Den bestod af, samfundet, det er defineret ved, at kapitalisten udbytter arbejde. Og det her udbytningsforhold, eller klasseposition, det er defineret i forhold til produktionsarbejde, så derfor har vi de her to arbejderkapitalisme, det er det, der kendetegner kapitalismen. Og magt og modstand, det handler jo så om at ligesom tilrane sig, eller få kontrol over produktionsmidlerne. Det er ligesom det, revolutionen den handler om. Nå. Hvad er så det her? Hvad er det så, der sker med den her cultural neo-marxism? Hvad bliver det så noget? Jo, man tager den her skelnen mellem arbejder og kapitalist, og så generaliserer man det ud. Man glemmer faktisk også arbejderkapitalist. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald generaliserer man det ud til alle mulige andre sociale relationer. Køn, race, seksualitet, kropsform osv. osv. Og dernæst så indskriver man jo så også de her nye klasse. For de bliver så også ligesom indskrevet i det her udbytningsforhold. Så mænd udbytter kvinder. Cis-kønnet, tror jeg det hedder, udbytter alle de der andre køn. De sorte udbytter de hvide. Hvis man er straight, så udbytter man alle de andre, og de tynde, de udbytter de tykke, og så videre. Hele den der ramse. Jeg var inde og høre Christian Fuglendorf, stand-up-komikeren, og jeg var så heldig, han turnerer med det der show, som jeg også har hørt, men jeg var så heldig at høre hans, hvad skal man sige, øveshow ude på Amager. Og det var simpelthen, det var nærmest som sådan en Jordan Peterson forelæsning. Det var helt vildt fedt. Nå, så siger Christian Fuglendorf, han var helt med på det der med, at nu var der kommet 28 køn. Men han synes nu godt nok, at det var som om, at de 27 af dem havde rottet sig sammen mod det ene af dem. Jeg synes simpelthen, det var klasse, det der. Nå, okay, så på den ene side, så generaliserer man det her udbytningsforhold til alle de her relationer. Det næste, det er jo så også, at den her magt, som i den gamle, altså i den gamle marxisme, der blev den ud, altså der var det jo sådan materielt, det var igennem produktionen og merværdi og alt det her, ikke? Men den måde, som den her magt så ud, som de her kulturelle neo-marxist, den måde, de mener, at den her magt udøves på, det er jo så gennem sproget. Fordi det er jo sproget, der ligesom skaber den her virkelighed. Og det betyder jo så også, at der, hvor den gamle marxismes klassekamp, det handler om at få kontrol med produktionsmidlerne, altså og produktion af varer og sådan noget der. Så det her, den her kamp for cultural neo-marxist, det handler om at få kontrol med det kulturelle produktionsapparat, altså det produktionsapparat, som producerer identitet. Og det er derfor, vi ser det her sprogpoliti, altså det er derfor, vi ser den her censur med hvis man kommer til at sige tingene bare en lille smule forkert og så videre, så videre. Det er derfor, vi ser den her krænkelseskultur. Altså lige så snart man kan forestille sig en eller anden, der eventuelt en eller anden gang kendte en, der måske havde mødt en, der måske engang kunne forestille sig en, der kunne være blevet krænket over et eller andet, man havde sagt på en eller anden måde, så er det ligesom forkert. Altså, det var lidt. Men altså, og det er også den her idé, at vi skal have de her safe spaces og trigger warning og alt det der. Altså, det handler om, vi skal have kontrol med det kulturelle produktionsapparat, produktionen af identitet. Og en anden, det, altså, det som
den her neomarxisme, det den også gør, det er, at den opfinder alle de her ord, som skal bruges til at udskamme folk, der så ikke bruger sproget på den rigtige måde. Og I kender ramsen. Sexisme, racisme, homofobi, transfobi, fatfobi. Jeg lavede faktisk med min yngste dreng der, eller nej, begge to, vi lavede sådan en quiz med, vi skulle se, for de får jo det der i skolen, så jeg er nødt til ligesom at gøre lidt. Nå, så vi lavede sådan en quiz med, hvor mange der kunne, altså hvor mange af de her fobier, de kunne, transfobi og sådan noget der, ikke? Og Balthus, han gik i gang der, og så sagde han, klaustrofobi. Så det fik jeg en point for. Nå, og alt det her halløj der, hele den her lys, det bliver så selvfølgelig sammenfattet i det her patriarkat. Altså, det er ligesom i marxisme, der var det kapitalisme, der var skyld i det hele. I dag, så er det så patriarkat. Jeg har en mere anekdote. Jeg tror ikke, der kommer så mange flere. Det kan jeg godt lige nå den her. I onsdag, der skulle jeg ind på kontoret og skulle ligesom forberede mig til det her, ikke? Og så jeg havde ligesom det her Jordan Peterson. Så drejer jeg ned af, jeg kommer derop af Falconer Allé, så drejer jeg ned af Smallegade. Og der er de i gang med at bygge der et eller andet vejarbejde. Så ser jeg en, jeg tror først så ser jeg en skraldespand, som der kommer gnister op af. Så tænker jeg, hold op, det var godt mærkeligt. Så ser jeg, at det er fordi, der er en mand, der står ned. Altså så er der en mand, der har hovedet ned i en skraldespand, og så kommer der gnister op. Og da jeg så kommer tættere på, så kan jeg se, at det er selvfølgelig, fordi han er i gang med en eller anden vinkelsliber og skærer et eller andet op ned i den der skraldespand. Og så ser jeg også, ikke noget sikkert, ingen briller, ikke noget som helst, det behøvede han ikke. Han stod bare skar ned i den der. Og jeg tænkte, det der, det er bare et billede på en mand. Altså, det er et billede på, altså, det er simpelthen en empirisk falsifikation af patriarkatet. Hvad er det her? Altså, en mand, som for det første ligesom bare sætter, altså hans krop, det er bare et redskab. Den skal bare bruge ligesom den der. Det er bare sådan en forlængelse af den der vinkelsliber der, ikke? Og han er også ligeglad med risiko. Fuck det, ja, det klarer jeg sgu nok uden de der briller. Plus, han gør det jo for helvede for, det er jo rørende. Altså, han gør det for helvede for vores skyld. Under den der skide skraldespand der. Jeg var bare sådan der, det klart. Altså, og det er også der, men altså, det er også. Skal det blive lidt af hvor? Folk, der taler om patriarkat, altså at en mand som ham, han skal høre på, at der er nogen, der taler om skam. Det er simpelthen uforskammet. Nå. Når vi så tager de her to og sætter sammen, når vi tager postmodernism og cultural neo-marxism, og så sætter dem sammen, så får vi sådan en, vi får ligesom så sådan en slutning, altså sådan en følgeslutning. Sproget skaber virkeligheden. Det vil sige, at når man taler om forskelle mellem mænd og kvinder, så skaber man forskelle mellem mænd, så konstruerer man den her forskel. Og ydermere ved vi jo, at den her type af forskel, den etablerer et udbytningsforhold, så derfor, ja, så det er ligesom sådan, det hænger sammen. Og det betyder så også omvendt, når man så ligesom har lavet den følgeslutning, så skal man ligesom jo spole det her tilbage, så siger man, hvordan kan vi undgå udbytning? Jo, det kan vi gøre på følgende måde. Lad være med at tale, som om der er en forskel. Og hvis vi gør det længe nok, ja, så forsvinder forskellen mellem mænd og kvinder. Og når forskellen mellem mænd og kvinder så forsvinder udbytningen også. Og så er alle lykkelige. Angiveligt. For mig at se, det er den her type af slutning, der skaber den her common nonsense, som vi så skal trækkes med. Og noget af det, som jeg synes, der er der er mange ting, der ligesom er bedrøvelige ved det her. Men noget af det, der virkelig bekymrer mig, eller som jeg er genuint ked af, det er, at jeg synes, som samfund, der er vi så ringe til at tale om køn. Og også mange andre ting. Og sådan, nu, lige det der med køn, det er noget, jeg er meget optaget af selv. Jeg synes, vi er så dårlige til det. Og jeg synes, altså, nu har vi haft det der, eller det har vi stadigvæk, det der MeToo, det er, ikke? Og det viser simpelthen bare, hvor ringe et, hvad skal man sige, intellektuelt og kulturelt beredskab, vi har til at tale om køn. Det er vi så dårlige til. Og det er ikke kun universitetet, det er jo selvfølgelig alle mulige, men jeg tænker, vi på, for så vidt som jeg er på, altså vi, jeg tænker, noget af det, der er universitetets fornemmeste opgave, det er at sørge for, at
at i hvert fald hvis man er på social, eller måske hele, men særligt humaniorer og socialmiske, det er jo at sørge for, at der er ligesom nogle intellektuelle og konceptuelle ressourcer, som man kan stille til rådighed for samfundet, således at man kan tale om ting på en ordentlig måde, således at man ikke behøver at slå hinanden ihjel. Altså, det er simpelthen vores, og det har vi bare fucking svigtet. Altså, det er så ringe, det der er blevet præsteret. Nå, hvad er så hvad er Jordan Petersens alternativ til den her cultural neo-marxist? Wittgenstein, filosofen Wittgenstein, han sagde sådan noget med, han siger sådan noget med, der er nogle ting, der ikke kan siges. Og så siger han nogle gange, så skal man tige om dem. Men han siger også nogle steder, at nogle af de ting, der ikke kan, og det synes jeg ikke, man skal, eller nogle af dem skal, men ikke alle sammen. Nogle af de ting, der ikke kan siges, de kan måske kun vises. Eller i hvert fald nogle ting, der kan vises, som ikke kan siges. Og det gør, måske særligt, det gør sig måske særligt gældende med ting, som er enormt svære at tale om. Og det er svært, det her med køn. Og for mig, jeg er interesseret i det der med køn, og jeg har læst sociologi, og der er stort set ingenting at hente der. Altså, snart tværtimod. Det er så ringe, det der kommer derfra om køn. Nå, så hvor er jeg så ligesom gået hen? Så er jeg gået til stand-up. Altså, jamen, jeg vil gerne grine, det er fint nok, men det er ikke engang noget, jeg bare sådan siger. Det er simpelthen, altså, for mig at se, så Bill Burr, han er simpelthen den største genderscholar i det 21. århundrede. And it's not even close. Altså, jeg har lært, altså, ja. Yeah. Og det er jo fordi, at det som stand-up'en, eller komikken kan, det er jo, den kan vise ting. Altså, selvfølgelig siger man noget, men man viser det også. Og det, der netop sker i, det som der sker i stand-up'en er jo også i direkte kontakt med publikum. Og det vil sige, den kan ligesom få, hvad skal man sige, så siger man et eller andet. Og når man så får folk til at grine, så har de på en eller anden måde indrømmet, at det var sandt. Altså, så sidder man ligesom alle sammen i saksen. Og yes, altså for mig, Bill Burr, han er simpelthen bare, altså, nå. Det som Jordan Peterson også gør, vil jeg sige, det er, at han i vid udstrækning, han viser faktisk også de her ting. Han er jo, jeg har for nylig siddet og læst i Platons Republikken, hvor Platon ligesom fortæller om Sokrates. Og der har man jo sådan en, Platon og Sokrates, der er på det ene måde, så er ligesom bogen, som er den skrevne tekst, men der er jo også Sokrates, som ligesom render rundt og gør de her ting. Og det er som om, at Jordan Peterson, han spiller også ligesom på begge strenge der, ikke? At på det ene tid, så skriver han de her bøger, men han er også en, som sådan en anden Sokrates, altså alle de der videoer, som vi alle sammen har siddet og sagt, det er jo Sokrates, der stiller op over for Cathy Newman og Helen Miller og hvad de alle sammen hedder, og så har man ligesom dialog, og så har man ligesom den her levende filosofi, der ligesom udspiller sig i den her dialog. I mange af de her dialoger, det er jo derfor, de er så fat, altså, i mange af de her dialoger, det er jo simpelthen, det er Jordan Peterson over for en anden ung eller yngre feminist, altså kvinde. Det er det jo simpelthen, og det er det, man lader udspille. Jeg har lige det der, jeg så med hende, hvad hedder hun ikke, Helen Miller, hende der i det der... Helen Lewis. Ja, det er vist rigtigt, ja, Helen Lewis. Ja, det er korrekt. Nå, men i hvert fald... Og når man ser de her interviews, Cathy Newman interviewer er selvfølgelig sådan det altså måske sådan det mest klassisk. Det man simpelthen ser, det er sådan et arketypisk drama, der bare udspiller sig i real time. Og i det her, altså når man ser det her Cathy Newman interview, så er der sådan flere lag i det. Altså det øverste lag, det er at de har den her diskussion om den her gender wage gap. Men under den, eller samtidig med den, så er der jo simpelthen en forhandling eller en kamp op om, hvilke præmisser skal den her diskussion overhovedet foregå på. Og for Cathy Newman, der handler det om hele tiden at trække det over og gøre det til et spørgsmål om moral. Altså sådan lidt, skammer du dig ikke over at sige det der? Eller synes du det er okay at sige det der? Altså det er hele tiden det der. Og også følelser. Hun giver jo så det der eksempel, altså... Det handler om den her gender new wage gap, og det lyder i første omgang sådan en lidt generel problematik, kan man sige. Nå. Men kan I huske, hvad det er for et eksempel, hun giver? Det første eksempel, hun giver, det er, ja, så var der en kvindelig BBC-journalist. Og der kan man sige, nå okay, du er jo så på Channel 4, så det er jo så ikke dig, det handler om det her. Hvor jeg bare tænker, okay, hvorfor skal det her handle om dig? Altså, det hun gør, det er, at hun ligesom smider sig selv ind i det her. Så skal Jordan Peterson ligesom stå og forholde sig til, ikke bare en eller anden generalproblem, men
en konkret kvinde, som han så ligesom skal passe på ikke at støde på manchetterne, eller krænke, eller hvad det nu er. Og på den anden side, så er der jo John Peterson, han sidder og refererer til videnskab, og jo sådan set også bare logik, osv. osv. Og i første omgang, altså, det ser ud, det er ligesom på en eller anden måde skruet sammen på en måde, så Jordan Peterson, han kan ikke vinde. Og det kan han ikke af følgende årsag. Det er fordi, jamen, videnskaben er jo netop en del af patriarkatet. Så på et tidspunkt, så begynder Jordan Peterson, han begynder at forklare hende forskellen på univariate og multivariate analysis. Det er jo mansplaining. Han mansplainer over for hende, hvad forskellen mellem de der to ting det er. Og det er jo nærmest et overgreb. Nå. Og det der så normalt sker, og jeg tror også det er derfor, at der er mig selv inklusive, altså igen, det at se det der interview, det er jo, jeg ved ikke, Mikael, men for mig, det er simpelthen sådan en kropslig oplevelse. At det er simpelthen sådan en, altså, og det er simpelthen fordi, at det der normalt sker i den der type, altså hvis der er nogen af jer, der har prøvet at være i sådan noget, så man sidder bare der, og så bliver der bare kastet alle mulige mærkelige ting, som man så ligesom bare skal forholde sig til. Og så til sidst, så bliver man rasende. Så bliver man rasende, og så råber man op. Og netop der er man jo så gået i felt. Ah, der kan du se. Patreon. Nu vil jeg lige... Jeg bliver simpelthen nødt... Vi kan også godt nå det. Jeg skal lige... Jeg skal lige have ting op til min citat. Hvis du har god tid, så kan du lige fortælle det her. Og så når jeg siger, åh, det er en god historie. Den skal jeg sgu lige have med. Nå. Og det er Bill Burr. Bill Burr, man skal passe lidt på med det der med at genfortælle jokes. Fordi det, men altså, ja, nu prøver jeg lige. Bill Burr, han har sådan en rutine. Han siger... Han taler om sin kone eller sin kæreste. Nu er han blevet gift, men dengang var han ikke gift. Nia, som hun hedder. Og så siger han så... På et tidspunkt gik det op for mig, han... Så siger han, after having lost every significant battle throughout all my relationships, I finally realized or discovered how women argue. Så han har ligesom bare tabt alle, han har ligesom ikke forstået, han har haft alle de her skænderier, og hver gang han har ligesom tabt, så tænker han, okay, nu sætter jeg mig ned og studerer det her. Og så har han knækket koden. Så siger han følgende, when women are right, they stay on point, and they make sure you stay on point. I'm perfectly okay with that. I'm perfectly fine with that. But when they're wrong, they go rogue, siger han. They start concocting this evil statement. Maybe it's something with your dad. Maybe et eller andet andet, siger han så. Og så, når de ligesom allervist presset, så kaster de den her som sådan en Hail Mary, et eller andet med, du er ligesom din far, eller et eller andet. Og så springer man i luft, og så råber man, cunt. Det siger han i the C-word, siger han så. Og så, okay, hvis det er på Danmark, så kan vi ikke, det kan vi ikke diskutere. Og så har hun ligesom vundet det igen. Så det har han ligesom luret af. Og så siger Bill Burr, det man skal. Man skal simpelthen bare stay in the pocket. Man skal ligesom blive dernede, bob and weep, og så bare ligesom trække tiden. Og så refererer han til en eller anden boksekamp, hvor der en ligesom havde vundet nærmest, så skulle han bare ligesom trække tiden ud der, ikke? Take a knee, han refererer altid til amerikansk fodbold, take a knee, det er det, de gør, når klokken tiden lige er foran, så skal I bare tænke, nå, hvad er det, men altså, og det er også det, Jordan Peterson, han gør, det er også det, han, stay in the pocket, han bliver der ligesom, ikke, og hun derude, han laver den der, ikke, men så gør han jo det helt fantastiske, så laver han jo det der kongemove. Det han gør, det er, at han krydser over i hendes space. Så han siger, jeg har faktisk følt mig krænket. Du har faktisk krænket mig. Så han bliver ligesom offeret der, ikke? Så han krydser ligesom over i det her moralske space der. Men han ved også, han har også i bogen, der har han den her med, hvordan når kvinder eller piger kan vinde i boys games, men boys kan ikke vinde i... Det han har sådan, det kan I læse. Nå, og det er samme dynamik her. Nå, men han ved også, hvis han bliver stående derovre som offer, så taber han også. Fordi det kan vi jo ikke, vores kultur, vi kan ikke lide mandlige offer. Altså, vi kan ikke, mænd der er offer, dem kan vi ikke håndtere. Det kan vi ikke som kultur. Altså, vi bliver skræmte, vi bliver alt muligt, det kan vi slet ikke have. Så hvis han bliver stående der, så bliver han jo bare et offer, og så bliver han latterlig, og så er han ligesom færdig. Så det han gør, han står der, han bliver lige stående sådan 3 sekunder eller andet. Og så rykker han tilbage igen. Og så siger han, jeg blev krænket, men det var selvfølgelig okay. Så han går tilbage,
Så han har været over at blive krænket, og så går han tilbage i det her rationelle space, og bruger faktisk sin position til at beskytte hende, og så sige, så netop for at beskytte dig og din ret til at krænke, så skal vi have de her ret, så skal vi have ytringsfrihed, og så videre, og så videre. Og det er jo simpelthen, altså, jeg har jo set det der 10 gange, og jeg kommer til at se det 10 gange mere. Det er så smukt, det der, ikke? Så det er det, det er jo det, han... Og det kan man næsten... Nu fortæller jeg det lidt, ikke? Men den ene grund til, det går, giver mening, det er, fordi vi jo alle sammen har set det. Men det kan man ikke sige, hvordan man skal gøre. Man kan vise det, og det er det, Jordan Peterson, han gør. Godt. Jeg har jo skrevet de her spørgsmål, som I ligesom kan forstå, så har vi ligesom været inde på de to der. Jeg skal nok sådan udspecificere, hvad jeg mener, svaret på dem er. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige sige noget, som måske har peget lidt ned på den her med historien. Hvilken retning historien den bevæger sig i. Og sådan som jeg har præsenteret John Peterson her i aften, så har jeg ligesom præsenteret ham meget sådan i modsætning til noget andet. I modsætning til postmodernisme, i modsætning til det her cultural neo-marxism. Og på en måde, det er jo nok også bare fordi, det er ligesom også min måde at sådan filosofisk ligesom forstå ting på det, er ligesom sige, hvordan det adskilles fra noget andet. Men der er også... På en måde kan der også være noget lidt misvisende over for det her, fordi det kunne lyde som om, at det, der ligesom driver Jordan Peterson, det er den her kontrovers, det der at være imod noget. Og det er også det, man, det er også typisk, når, hvis man ser nogle af de der interviews, typisk så er det også det sidste spørgsmål, Cathy Newman stillede, og det var også det sidste spørgsmål, eller sådan hen mod slutningen, hende her, Lewis, hun spørger også til det der. Nå, ja, du er nok sådan en, der... gerne vil provokere, eller du er nok sådan en, der er meget vred, eller et eller andet. Og det forklarer John Peterson, at det er jo slet ikke det, der driver ham. Og det tror jeg, og det fornemmer jeg nemlig heller ikke. Altså, og noget af det, jeg tror, der tænder mig, og måske hun ikke køber sådan ligesom berører mig med John Peterson, det er den her, det er, at han faktisk er for ting, eller han er for noget, synes jeg. Altså, det er ikke bare at dekonstruere og kritisere noget andet. Altså, det kan så være ligesom en nødvendighed på vej derhen, men der er et ekstremt stærkt, sådan positivt budskab, og i virkeligheden er der sådan en, ja, på mange, altså en, nu det der humanisme, det er sådan en lidt slidt term, synes jeg, men jeg fornemmer sådan en humanisme hos mig, og jeg fornemmer også, selvom man kan godt fornemme på, han er jo ikke verdens gladeste person, eller det kan man godt sådan fornemme på mig, han har også haft sine skamysler i tilværelsen, men jeg fornemmer alligevel sådan en vis optimisme, både sådan på det enkelte menneskes vegne, og også på menneskehedens vegne. Jeg vil gerne vise jer en lille film. Det er bare på 5 minutter. Og det er ikke en, den har sådan set... Det er ikke en, den handler ikke om Jordan Peterson, og Jordan Peterson har som sådan ikke haft noget med den at gøre. Men for mig, det var sådan lidt tilfældigt ligesom dumpet ind i min indbakke. Men den slog mig som, at den indfanger på mange måder sådan det her positive budskab, der er hos Jordan Peterson. Både omkring mennesker, og særligt, altså det kan jeg godt høre, det er noget, der optager mig meget, det her med forhold mellem mænd og kvinder. Så jeg vil gerne vise jer den her film, eller lille klip, på 5 minutter. Og jeg tror sådan set egentlig bare, at den nærmest sådan præsenterer, den behøver egentlig ikke noget voldsomt præsentation. I am a woman. I am a woman. I am a woman. Who has been hurt by men. Our wounds need to be seen and to be healed. I am a woman. Who has hurt men. Who has hurt men. Who has hurt men. Who has hurt men. Men's wounds too. Need to be seen and to be healed. I dream of a time when we can truly empower ourselves by owning our part of the mess and bring an end to the cycle of hurting and blaming. I begin today. I begin today. I begin today. I begin today. Today I stand here as a woman to offer all men my deepest apology for the hurt that we as women have caused you. I see how painful it must be to be seen as potential rapist and abuser of women and children only because you're a man.
and how painful it must be that your sexuality is hardly ever seen as sacred and beautiful. I want to apologize for all the mixed messages you get from us women when we do everything we can to seduce you and then end up blaming you for being too horny and only wanting to have sex. Most of the time, we don't teach you anything about our own sexuality. We don't stand up for our own needs and desires. And we expect you to guess and give us what we need. Instead of being authentic and real, we give you a sexual performance, even faking orgasm for you. And then we blame you for our sexual frustrazione. And punish you with our moodiness, spite, and withholding sex. I deeply acknowledge how much stress and performance anxiety this confusing sexual behavior can cause you. I am aware that in our frustration and hurt, we empower ourselves by making you small and speaking of the masculine with contempt and disrespect. I'm aware that often we seek to covertly dominate the masculine through manipulation. We have learned to play the game to give the masculine ego what it wants. So that we get what we want. Instead of being loyal to ourselves and our boundaries and asking honestly for what we want. For centuries, women have abused and castrated you. As mothers who abuse the unconditional love of their children. To meet their own unconscious needs. Who emotionally abuse their sons. Instead of dealing honestly with the lack of love in their own partnership. You taught their boys not to cry. You told them that strong men don't show their feelings. And thus taught you to hide the most alive part of your being. I feel the weight of your uncried tears in my heart. I apologize for the lack of empathy you then encounter with your partners and wives. When we suddenly want you to show feelings and understand ours. In reality, we love your energy. We love the dance between the male and the female. We love you. We love you. We love you. We love you. I honor your power. Your clarity. Your decisiveness. And focus. And I honor your vulnerability. Your tenderness and pain. I honor your courage to be there with both. That is what truly attracts me. That is what truly attracts me. That is what truly attracts us. I bow deeply to the divine masculine that is needed on this earth as much as the divine feminine. We want to commit today to supporting each other as sisters and being more conscious in our relating to men. We wish to dissolve the destructive patterns between us so that we all, both men and women, can unite with awakened love and power. Let us invite the balance and peace on earth we all so deeply deserve. Var det ikke bare nogle dejlige damer? Hold kæft, hvor er kvinder bare fucking dejlige. Jamen altså. Og så tænker jeg, at den her video, den skulle simpelthen projiceres op på rådhustårnet dernede ved runddelen, nede i krydset, nede ved Smallegade. Så leder sig ham der, når han ligesom kigger op fra skraldespanden der, ikke, og gnisterne står, så kan han bare se op på de der dejlige damer, der bare siger, du er bare the shit, altså. Det der, det er simpelthen bare klasse. Mere af det der, altså. Det, ja, jeg bliver bare, jeg var faktisk, de to første gange, jeg så den her, så var faktisk ved at tude. Og jeg har lidt overvejet, kan du vise den i aften? For jeg gider ikke stå her tude, men det klarede jeg så. Så jeg synes, ja. Nå, lad mig opsummere de her. Har du så til en svare på de her spørgsmål? Men altså, svaret på det her, hvad er forholdet mellem sandhed og
Hvad er forholdet mellem sandhed og mening? Jamen det er, det der er sandt, er meningsfuldt. Så er der det her, hvordan er mænd og kvinder forskellige? Og der er svaret sådan lidt indirekte. Man kan sige, at mænd og kvinder er forskellige på en måde, som vi kan undersøge empirisk og gennem vores almindelige erfaring. Det er derfor, nu kommer jeg ind på en helt anden ting. Det er derfor, vi skal være bedre til at lytte til gamle mennesker. De har, altså folk, der har været gift i 50 år, de ved fandme ned med noget om mænd og kvinder. Men i dag, det dyr, har vi sådan en kultur, hvor det fede det er bare at være ung og åh og bla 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 bla, og når man er gammel, så kan man ikke bruges til noget og sådan noget der. De ved noget om det der shit der. Så det kan vi forholde os til her. Det er ikke noget mystisk, og det er ikke noget, ja. Og så en anden ting. I slutningen af bogen her, det er slutningen af kapitel 12, er sådan et lidt feel good. I ved også, hvis man i sådan en dramafilm eller sådan en actionfilm, så er det ligesom den sidste scene der, ikke, hvor helten er lige ved at blive skudt, og hvor det brager, og der springer bomber og sådan noget. Ikke? Og så lykkes det ham så ligesom at fange skurken der, og så er der så ligesom sådan, så runder man ligesom filmen af med sådan et eller andet, og ah, et eller andet feel good og sådan noget der. Ikke? Nå, det der kapitel, hvor der springer bomber og sådan noget, det er kapitel 11 i Petersen-bogen. Og kapitel 11, det slutter med følgende, hvor han siger følgende. If you think tough men are dangerous, wait until you see what weak men are capable of. Det er det, som de der kvinder, det har de forstået. De har forstået, at hvis man gør mænd og drenge, eller mænd, stærke, så vinder alle. Nu siger jeg noget om mænd. Hvad der så gælder om kvinder, det må I tage selv finde ud af. Men jeg kan sige følgende. Der er simpelthen ikke noget, mænd hellere vil, end at hjælpe andre mennesker, herunder kvinder. Altså, og det er ikke det samme som, der er nogen, der ikke gør det osv. Og jeg vil sige, dem, der ikke gør det, det er dem, der ikke får lov til det. Hvis mænd får lov til at hjælpe kvinder, der er ikke noget, vi hellere vil. Så jo stærkere man gør mænd, jo mere vil de gerne hjælpe. Mænd er ekstremt generøse. Prøv at se på ham der står med hovedet ned i en fucking skraldespand med en vinkelsliber, altså. Det er fandme en rigtig, og det er en stærk mand, ham der. Så budskabet i den her video, det er jo også, jamen, den primære relation mellem mænd og kvinder, det er for helvede ikke konflikt og udbytning. Det er simpelthen ringe sociologi. Og det er så dårlig en sociologi. Det er intellektuelt dårligt. Det er så ringe. Det er ikke det samme, som det ikke også er det. Selvfølgelig er det. Men det er ikke det, der er udgangspunktet. Det er ikke det, der ligesom er det naturlige, for at sige det. Kærlighed og hjælpsomhed. Og det går begge veje. Det går begge veje. Selvfølgelig gør det det. Og det er også det, Jordan Peterson siger. Det er, jamen, throughout history, hvis vi ligesom kigger på hvad, så har mænd og kvinder for det meste har de jo hjulpet hinanden mod tørke og altså alt muligt. Naturen er jo hård og så videre og så videre. Og så har mænd og kvinder slået sig sammen, og skal vi ikke hjælpe hinanden med, og du holder bjørnene væk, og så er jeg for ungeren for noget mad. Jo, super deal. Altså, og så har der været nogen, så kan det være, at der er noget andet, og nogen, der kommer i konflikt, men det er jo ikke, det skal vi ikke tage som udgangspunkt. Nå. Og så er den sidste her. Hvilken retning bevæger historien sig fremad? Og det er det positive budskab, altså, og det gælder jo både, nu sagde jeg det der med, at John Peterson, han er jo både lidt klinikeren der, ikke? Men han er jo selvfølgelig også kulturanalytikeren, og det gælder på begge. Altså, budskabet her er jo også, at mennesker kan gøre fremskridt i deres liv, og det er også det, han også fortæller, at alle de her, det kan jo være alle mulige, men det er typisk unge mænd, der kommer op til ham og siger, jeg så din video, jeg læste din bog, så prøvede jeg at redde min seng, og så fik jeg det meget bedre, og så, ja... Og det kan man, altså det kan lade sig gøre, og det står også, nej, nu skal jeg lade mig hakke på det der andet, det er jo bare et smukt budskab, men han, det er noget andet, han jo også siger, det er, jamen, som kultur, så bevæger vi os også fremad, og vi har bevæget os fremad, så de, altså, sådan som vi har det i dag, det er bedre end sådan, som vi havde det for 100 år siden, og derfor skal vi først og fremmest ligesom være, i stedet for at hakke på kulturen, og dekonstruere den, og kritisere den, og alt det der, så skal vi være taknemmelige. Hold da kæft, altså, tænk alt det, vi har opnået, og det er jo både sådan teknologi og sådan noget, men det er jo også rettigheder, altså, de rettigheder, vi har tilkæmpet os, ytringsfrihed og sådan nogle ting, det, er jo, det ser han jo som med rette, som sådan civilisatoriske fremskridt, som vi skal være taknemmelige for, og selvfølgelig også værende om. Og så vil jeg sige til sidst her, at for mig at sige, så Jordan Peterson er meget større end Jordan Peterson, og sådan er det jo tit med stor filosofi, at selvfølgelig er det ligesom den, der lige rammer den
på det rigtige, den lige sætter indersiden på der på det rigtige tidspunkt. Og det var så lige Jordan Peterson. Men det er jo også fordi, at der ligesom er en strømning, og det kan man jo også se, at han baner også vejen for, altså for andre tænkere, sådan ligesom i samme space der. Og jeg ved her, den 17. november i New York skal der være en konference med Jordan Peterson og Sam Harris og Douglas Murray og nogle andre. Og det, som de kommer til at gøre til den konference, det er simpelthen at tage alle de her ekstremt svære emner op, som vi ikke kan tale om. Så der er noget om køn, der er noget om islam, der er noget om race, og der er noget om, jeg kan ikke huske, hvad det er, men altså, all the big ones, som vi jo alle sammen kan se. Vi kan alle sammen se, at det trænger sig på, og vi er så bange for ligesom at pille ved det, fordi der kan ske alt muligt. Det er også derfor, jeg bare bliver glad over Jordan Peterson, fordi at ligesom kan se, at han trækker så meget med sig. Tusind tak, fordi I kom.